fanden er det med dig, Karl? Jeg tror ikke, jeg har set dig smile, mand. Min kone er skrevet. Min makker er død, og min bedste ven, han er blevet lam. Jeg har ikke så meget at smile af. Så hvad fanden gør det der for? Fordi det er det eneste, jeg kan. Jeg kan ikke sende dig tilbage til drabsafdelingen. Hvad? Der er ingen, der gider arbejde sammen med dig. Justitsministeriet har givet sådan lidt penge til at åbne en ny afdeling. Afdeling Q. Vil du have, jeg skal sidde og gennemlæse gamle henlagte sager fra de sidste 20 år? Den her kan jeg godt huske. Det er 5 år siden. Den kan vi lukke med sammen. Hun begik selvmord. Ja. Tak for dit input. Vil du slæve din hjerneskadede lillebror ombord på en færge, hvis du havde tænkt dig at hoppe ud? Gør det job, du er sat til at udføre. Skriv 2 siders rapport. Åbn en ny sag, læs den igennem og skriv 2 siders rapport. Uffe, jeg prøver at finde ud af, hvad der skete med Merete. Jeg tror ikke, hun har været ud. Er det ikke ligegyldigt, hvem hun gik i seng med? Ikke hvis han slog hende ihjel. I er suspenderet begge 2. Jeg bliver nødt til at fortsætte. Jeg bliver nødt til at vide, hvad der skete med hende. Lad mig!